Yes, jeg har fået en pakke og et brev fra en af jer derude, og lad os lige se, hvad der er i det her. Hey Jonas, åben pakken, og gæt hvilken sport jeg skal nakke dig i dag. Med venlig hilsen, Emil, Danmarksmester. Ja. Squash, sodavand og nogle tennisbolde. Jeg tror det er en blanding af de her to ting, og jeg tror Emil, han er Danmarksmester i paddeltennis. Og ved du hvad, Emil? Jeg har selv gået til tennis, så vi ses på banen. Hej Emil! Goddag Jonas! Du står her og spiller paddeltennis? Det gør jeg. Du er altså Danmarks bedste under 18 til paddeltennis. Ja. Det er et eller andet med, at du har inviteret mig herud, fordi vi skal lave nogle udfordringer. Hvad er det for nogle? Ja, jeg har simpelthen fundet tre udfordringer frem. Ja. Den første, det er en udfordring, hvor vi har fokus på saven. Yes. Som er en underhåndssav, hvor vi så skal forsøge at ramme de kegler, som står dernede. Ja. Der har vi 10 skud til at ramme. Ja. Den, som rammer flest kegler ud af de 10, vinder første udfordring. Paddle er en sport fra Mexico. Forestil dig, at tennis og squash forelsker sig og får en baby. Så har du paddle. Det er lige nu den hurtigst voksende sport i Danmark. I 2018 var der 33 paddlebaner herhjemme. I 2020 der er antallet steget til 169. Der er altså kommet 5 gange så mange baner på bare 2 år. Samtidig er flere skoler også begyndt at spille det i idræt. Og Emil, nu er det jo sådan, at det er dig, der er Danmarksmester, så jeg tænker også, at det er dig, der starter, så kan jeg lige lure nogle tricks. Er det ikke okay? Det er bare i orden. Det var tæt på. Der rammer han den første. Nej, han rammer 2. Hvor mange bolde har du tilbage? Det var 10 bolde. Det er 2 ud af 3 kegle, du rammer? Ja. Så skal jeg ramme 3. Ej, det er helt galt, det her. Det var det. Det var 5. Det var 5. Det var 5. Ja. Hvad har du at sige, Emil? Ja, kom igen. Nu er vi kommet til anden udfordring. Ja. Eftersom jeg vandt den første. Ja, ja. Det er et smash. Ja, over vores hoved. Ja. Som vi skal smash ud af banen. Vi får 5 bolde. Den, altså, der gør det flest gange. Ud af kommunen her? Ned i underlaget. Op på bagglasset. Og så op over gitteret. Og der skal man bare hakke igennem, skal man ikke? Det skal man. Det er fuld kaffe. Okay, skal vi ikke lige få helt styr på, hvad det er for en sport? I paddle, der er man altid 4 spillere. Man tæller point, ligesom i tennis, men banen er mindre, 10x20 meter med et net i midten. Rundt om banen er der vægge, som man bruger i spillet. Man spiller med en bold, der er lidt mindre og blødere end en tennisbold. Og så spiller man med bat, ikke catcher. Jamen, held og lykke, Emil. Tak. Ja, det var en. Ui, det er tæt på. 2 ud af 5. Ja. Den skal jeg også bare prøve at slå. Nej, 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 nej. Hold da op, hvor var det dårligt, og tillykke med sejren, Emil. Tak skal du have, Jonas. Jamen, så tabte jeg også den, og heldigvis så har vi jo tredje udfordring. Tredje sidste udfordring. 1 mod 1, vi kører en match, og vinderen tager det hele. 1-0 til mig. 2-0. 3-0. Hvad laver jeg der, mand? 4-0. Hvad laver jeg? 4-1. 4-2. 4-2. Out. 5-2. 6-2. Nej. Hvad siger du til den? Den fik du. 6-3. 6-3. 6-4. 8 til mig. 4-8. Come on. Nej. 9-4. Nej. Out. Emil, jeg er en dårlig taber, men det her, der er så god nok vinder til at sige, at du har altså vundet alle tre udfordringer her. Og det var fedt at spille mod dig, og tak fordi du har lyst til at vise mig den her sport her. Selvfølgelig. Ja, jeg har tabt, så jeg går hjem. Farvel. Ja, der fik jeg vist det, der hedder en fuldstændig ganske enkelt og ren røvfuld af Emil. Og hvis du nu kunne vælge en sportsgren, som du kunne dyste imod mig i, hvilken sportsgren skulle det så være, skriv lige i kommentarfeltet.